Tak skal I have. Først og fremmest, tillykke med, at I er blevet gazeller her i 2021. Det er virkelig sejt. Det har ikke været en let rejse, i hvert fald ikke for mange af jer. Jeg hedder Mikkel. Jeg rådgiver topledere inden for afkodning af folk og emotionel intelligens inden for ledelse og forhandling. Men hvad er emotionel intelligens? Kort sagt, er det overhovedet noget, som vi skal interessere os for? Hvad ligger der i det? Er business casen god? Helt kort, så handler emotionel intelligens om, hvad følelser driver I? Hvad følelser driver I for jer selv? Hvad følelser driver I for andre? Er I en person, som der giver energi? Eller er I en person, som der tager energi? Er I en person, som alle ønsker at være sammen med, og arbejde sammen med, være på team med? Eller er I en person, som folk forsøger at skyde væk fra? Hvis jeg bad jer lave to lister og sige, hvad er de følelser, som der driver jer på ugentlig basis? Hvor så er jeres hjem? Og den ene side, der har I alle de negative følelser, den anden side, der har I alle de positive følelser. Hvor er I så henne? Er I over i den negative kolonne? Er I stresset? Er I vrede? Er I aggressiv? Er I irriteret? Er I deprimeret? Eller er I over i den positive kolonne? Er I begejstret? Er I håbfulde? Er I kærlige? Er I omsorgsfulde? Er I passioneret? Hvad følelser driver I? Fordi I er også her for at sige, at kvaliteten af jeres følelser, det styrer kvaliteten af vores liv. Og hver gang vi har en konflikt mellem vores såkaldte rationalitet og vores følelser, så vinder vores følelser. Lad mig prøve at give jer et eksempel. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der er gået op til en, som der er nyforelsket, og sagt, det forhold der fungerer ikke for jer. Det er dårligt for dig at være i. Og bagefter så har vedkommende sagt, hvor er det godt, du sagde det. Jeg stopper lige med at være nyforelsket. Og så er personen stoppet med det. Se, er business casen så god? Nu står jeg og taler topledere, bestyrelser, og samtidig så står jeg og taler om følelser. Harmonerer det? Er det overhovedet interessant? Er business casen god? Ja, det er den. Er den bedre end stort set noget som helst, det kan komme i nærheden af? Ja, det er den. Hvad viser studierne? Jo, et af studierne, et som jeg er meget begejstret for, det var et, hvor Daniel Goleman og sine kollegaer, som der er pionerende inden for det her, han undersøgte et af de store internationale revisionsvirksomheder med det spørgsmål at sige, hvad er det rent faktisk, der driver en partners profit? Er det deres IQ, altså hvor dygtige er folk til at løse ligningen, skrive en kontrakt, regne et eller andet ud, eller er det deres emotionelle kompetencer? Kan de løse konflikter, før de opstår? Kan de have positive relationer internt og eksternt i virksomheden? Kan de tiltrække, fastholde og udvikle medarbejdere? Det de fandt ud af, det var, at IQ det er vigtigt. Fordi alt andet lige så høj IQ, det gav en stigning på 50% i inkrementel profit per partner per år. Men hvad med vores emotionelle kompetencer? Det var vigtigt. Alt andet lige så gav det en stigning på 390% profit per partner per år. I det her tilfælde 1.465.000 US dollar per partner per år. Cirka 10 millioner danske kroner. Og det betyder også, lad os nu antage, hypotetisk set, I har en ambition om profitmaksimering. Så giver det ikke mening at tale omkring profitmaksimering, medmindre I har emotionel intelligens som en strategisk prioritet. Et godt eksempel på det, det er, at folk, der leder emotionelt intelligent, de er i stand til at opnå resultater, som for alle andre virker mirakuløse. Et af de gode eksempler, som der pt. Er i medierne lige nu, Kasper Hjulmand, også som jeg talte med i dag. Hvordan bliver han ledet, eller hvordan er det, han lever, leder landsholdet? Emotionelt intelligent. De opnår resultater, der vil virke mirakuløse for alle andre. Det er det samme igen og igen. Vi ved, hvad der skaber high performance. Vi ved, hvad der genererer de her resultater. Spørgsmålet er nu, kan vi blive skarpere på, hvad er det, der ligger i emotionel intelligens? Det kan vi godt. Så her der vil jeg kort komme ind på tre kompetencer, som der er afgørende. Den første kompetence, kompetencerne, det er selvindsigt, selvregulering og empati. Den første kompetence, det er selvindsigt. Hvad ligger der i det? En person, som der har selvindsigt, det er en, som der kender sine egne styrker og svagheder. Og det vil sige, at de er åbne og ærlige omkring det. Det er ikke noget problem at sige, at det er jeg ikke så god til. Det er de åbne og ærlige om. Og det er en af de kompetencer, der er rigtig, rigtig farlige på direktørniveau, på ledelsesniveau, hvis man ikke har. Fordi det er dem, der er villige til at træffe kommercielle beslutninger, uden at erkende deres egen blindspots, uden at få den faglighed eller input, de har brug for. Et godt eksempel, det kunne være, hvis I går til hospitalet med et brækket ben, det er klart, der vil I nok ikke gå. Hvis I nu kom i en kørestol med et brækket ben, og lægen sagde, det fikser jeg lige, så ville I måske gerne vide, at den læge, der sagde det, det var en hudlæge, der aldrig nogensinde havde beskæftiget sig med kirurgi. Right? Det er det samme, vi ser i erhvervslivet. En anden kompetence inden for det her, det er, at folk, der har selvindsigt, det er folk, der kender deres egne følelser. Så det vil sige, en person med selvindsigt, det er en, som man kan spørge, hvordan har du det? Og vedkommende er rent faktisk i stand til at svare. Læg mærke til et fint, det er ikke en følelse. De er rent faktisk i stand til at svare, de er rent faktisk i stand til at mærke, hvordan deres egne følelser påvirker dem selv og påvirker andre. Og så er der et karaktertræk, som der er meget interessant,
som vi kalder the window and mirror. Og det betyder, at når tingene går rigtig, rigtig godt, så stiller den leder sig op og siger, prøv at det går fantastisk. Ikke på grund af mig, jeg er sådan set bare en kransekagefigur, men på grund af jer. I har leveret. I har været fantastiske. Og når tingene går rigtig, rigtig skidt, stiller vedkommende sig op og siger, men vi har lavet en fejl. Eller rettere, lad mig lige præcisere. Jeg har lavet en fejl. Jeg sørgede ikke for, at I havde nok tid. Jeg sørgede ikke for, at I havde de rette samarbejdspartnere. Jeg havde ikke analyseret markedet godt nok. Og når der er en, der kommer til jer med et notat, et produkt, hvad det er, noget, hvor I tænker, det var ikke godt nok, så siger I, det er jeg ked af. Jeg er ked af, at jeg ikke har givet dig bedre guidance. Jeg er ked af, at jeg ikke var der for dig. Fremadrettet, der sørger jeg for, at jeg er til stede, så jeg sikrer dig i din udvikling, og så vi sikrer os det sammen. Ansvaret ligger hos lederen. Punktum. Vi ser den omvendte dynamik med dem med lav EQ, dem med lav selvindsigt. Og når tingene går rigtig, rigtig godt, så stiller de sig op. Også gerne i medierne og siger, at det går fantastisk på grund af mig. Så de vil have et meget jeg-centreret sprog. Og når tingene går rigtig, rigtig skidt, så er det en person, I ikke har lyst til at være omkring. Fordi lige pludselig så er det alt og alles skyld. Det er medierne. Det er de ansatte. Det er klienterne. Det er kunderne. Det er konjunkturen. Det er IT-systemet. Og de har meget let ved at skubbe en person ud foran bussen. Og det betyder også, at nogle af de ting, vi ser, det er, at folk med selvindsigt, de er typisk meget selvironiske, fordi de ved godt, de ikke er perfekte. Og de har også meget let ved at sige, det er ked af, fremadrettet, så ændrer jeg det. Så vi ikke kommer ind i det her igen. Det er stort set umuligt for dem med lav selvindsigt. Næste karaktertræk, det er selvregulering. Selvregulering, det betyder, hvad er jeres tærskel for stress, irritation, vrede? En person, som der ikke har god selvregulering, det er en, som der internt i virksomheden vil blive beskrevet som alt for en tikkende bombe, utilregnelig, upålidelig, spontant aggressiv, en, der hæver stemmen, en, der vender øjnene osv. Det betyder, at personer, der ikke har selvregulering, det er personer, som der punkt 1 er gift for det team eller den afdeling, de er. Punkt 2, så driver de en dynamik, som der hedder CEO-sygdom eller direktørsyge. Og det betyder, at de lever i et informationsvakuum. Fordi vi har en dikotomi i ledelse med, at alle dem, som der sidder på toppen, de har al autoriteten, men de har ingen information. Og alle dem, der sidder i bunden, det er dem, der er ude hos kunderne, de kender produktet, de kender kunderne, men de har ikke autoriteten. Så vi skal have informationen op, vi skal have autoriteten ned. Udfordringen bliver lige så snart, at vi har en leder eller en direktør eller lignende med lav selvregulering, så er der ikke nogen, der har lyst til at være budbringeren af den kritiske og væsentlige information, fordi at de bliver degraderet, slagtet, angrebet osv. Og det betyder, at et klassisk eksempel, det er lederen, som der siger, hvorfor har jeg ikke fået det at vide? Det har du ikke på grund af manglende selvregulering. Tredje karaktertræk, empati. Og jeg er også her for at fortælle jer, at empati det er et af de absolut mest kommercielle træk, I overhovedet kan udvikle. Desværre så er der jo i Danmark den her efterspørgsel efter robusthed. Det er noget af det dummeste, I kan efterspørge af flere årsager. Punkt 1. Ingen ved, hvad robusthed er. Punkt 2. Det, der i praksis sker, det er, at robusthed det udhuler kravet om selvindsigt. Fordi den typiske dynamik det er, at vi har en afdeling, som ikke fungerer, hvor der er stress, demotiverede sygemeldinger, folk tilbageholder information fra hinanden osv. Og når teamet ikke performer, så bliver det nu gjort til et spørgsmål om at sige, prøv at høre, de medarbejdere, vi har, de er ikke robuste nok. I stedet for, at man ser på ledelsen og siger, vi har rent faktisk et ledelsesproblem. Robusthed udhuler kravet om selvindsigt. Det er vigtigt, når jeg taler empati, så taler jeg ikke sympati. Jeg taler ikke om, jeg føler, hvad du føler. Det er sympati. Empati, det betyder, at jeg forstår, hvor du kommer fra. Jeg forstår dine tanker, jeg forstår dine idéer, jeg forstår dine bevæggrunde. Jeg forstår, hvad der driver dig. Betyder det, at I kan have empati med en pige på 14 år, der er selvskadende og skærer sig selv i armen? Ja, det gør det. Betyder det, at I kan have empati med en terrorist? Ja, det gør det. Betyder det, at I kan have empati med en voldsmand? Ja, det gør det. Betyder det, at I skal være enige med dem? Nej. Kan I være hamrende uenige? Ja. Kan I stadigvæk udvise forståelse? Ja. Og det er, når folk og ledere bliver i stand til at mestre den her kompetence, strategisk empati, hvor de kommer til at accelerere alt. Løse alle konflikter, løse hele teamwork, og alt det kommer til at accelerere. Der er tre ordner af empati. Empati er første orden, det er et spørgsmål om evner. Det er de personer, som der ser på folk, og så kan de ikke afkode folk. Eksempelvis, I har været i et møde, i en forhandling. Hvilken situation I har været i, og efterfølgende så bliver spurgt, hvordan gik det? Og I siger nu, jamen han sagde det, hun sagde det. Jeg siger, det forstår jeg godt. Hvordan gik det? Hvad mener du? Jeg siger, var der nogen, der havde noget information, de ikke fik sagt? Har folk bare ind til den her beslutning? Forventer du konflikter, hvis det her bliver implementeret?
var der nogen, som der ikke var enige med dig, og de er fuldstændig blanke. Det er empati af første orden, det er et spørgsmål om, de ikke kan afkode folk. Det kan tillæres. Så har vi empati af anden orden, det er den farlige empati. Empati af anden orden, det er de personer, der kan afkode andre folk, men de agerer ikke derefter. Et godt eksempel, det er lederen, som der har været på kursus, og får at vide, prøv at spørge dine medarbejdere, hvordan de har det. Mandag morgen, nu er han ind, banker på, og først så bliver medarbejderen jo helt overrasket, fordi der er aldrig nogensinde nogen, som der har interesseret sig for vedkommende. Og lederen spørger nu, hvordan går det? Og medarbejderen siger, det går fint. Og lederen siger nu, okay, check the box, lukker døren og går videre. Det er det, jeg kalder CMA-adfærd, altså cover my ass, som jeg ser rigtig meget af, hvor folk gør noget, der ser pænt ud, som der ikke har noget outcome. Et godt eksempel, en af de virksomheder, strategiprojekt 42 millioner kroner, direkte et skuffen. Et andet eksempel, advokatbranchen, obligatorisk krav om efteruddannelse. Hvad gør de i praksis? De har kurser, de skal tage, så de køber et kursus, har det på online, mens de sidder og debiterer klienter. Ser rigtig godt ud, de har opfyldt deres krav, det har absolut ingen effekt. Der er rigtig mange, der kaster millioner og millioner af kroner ud. Så selvindsigt, selvregulering og empati. Nogle af de kompetencer, vi ser med folk, som der har god empati, hvad er det, der kendetegner dem? De tager sig altid tid til andre, de lytter til andre, de forstår andre, og de ved alt, hvad der foregår i virksomheden. Fordi alle folk ønsker at tale med dem. Og det er også derfor, at de her selvindsigt, selvregulering og empati, det underligger, hvad er det, der får et team til at være high-performende. Det kan jeg komme tilbage til en anden gang. Her til sidst, så vil jeg bare sige, at jeg håber, at I vil gøre noget godt for jer selv, gøre noget godt for andre, og gøre noget godt for samfundet. Fordi lige så snart I har det, og I driver de her positive følelser, så vil alt det andet komme. Jeg kan godt lide Adam Grant, som der sagde, at ledelse det er faktisk virkelig simpelt. Der er tre regler, man skal mestre. Den ene det er at sige, at ledelse det handler ikke om dig, det handler om missionen. Regel nummer to det er at sige, at hvis du bekymrer dig om dine medarbejdere, så bekymrer de dig om, de sig om dig. Regel nummer tre det er at sige, at hvis du ikke forstår regel nummer et eller regel nummer to, så er du ikke egnet til at være leder. Så simpelt er det. Tak for det. Jeg håber, I kan tage noget af det med.